Hej, og velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er Passcrap. Og i dag vil jeg gerne vise et lille tip omkring med Novodrops. Novodrops er jo mange forskellige. Der er mange forskellige slags. Så der er jo oceaner af muligheder også med det. Men jeg vil godt lige prøve at vise jer noget her. Jeg skal lige have sat mit system op, så jeg selv kan se mig selv her. Det herover. Der. Jeg skal ikke kunne se mig selv. Jeg skal kunne se, hvad det er, jeg sidder og filmer. Den er der. Sådan der. Sådan. Og jeg undskylder, at man lige kan se, hvad hedder det, lyset nede i. Men som sagt, Novodrops er mange ting. Og det kan både bruges på en stencils, det kan bruges på et stempel, det kan bruges på mange forskellige slags måder. Så skal vi prøve at finde et stempel også. Nu vælter jeg det hele her. Vi tager lige den der. Og så finder vi bare lige et stempel her. Vi prøver bare en af dem her. Så man kan se, at man også kan bruge det til det. Og den her, den hedder en CEC 828. Og så bruger jeg bare den der. Godt. Den tager vi med her. Sådan der. Og vi har nogle stencils. Og noget papir og så videre herude til siden. Derudover så vil jeg bruge dem her, fordi der er en måde, at man kan få det til at tørre på ret hurtigt. Hvis du lige skal lave et kort, og du skal ud af døren om 5 minutter, jamen, så er det rart, du lige kan pynte med de her ting her. Så vi vender tilbage til dem. Og som I kan se, så er jeg legnet et helt ocean op. Det meste af det, det har jeg fået i min pakke fra Tonic Craft Kit. Og den kommer hver eneste måned til 320. Eller, ja, den svinger mellem 300 og 330. Det kommer an på, hvordan valutaen den ligger. Men den kommer fast hver måned. Jeg har selv købt den sorte her, den røde, den hvide, og så tror jeg faktisk ikke, jeg har købt den mere selv. Jo, den her. Den der. Og dem her, det er dem, der hedder Crystal Drops. Crystal Drops, det er nogen, der er blanke på overfladen. Man kan se her, den er fuldstændig blank. Men den er ikke gennemsigtig. Du kan ikke kigge igennem det, eller noget som helst. Jeg tænker, vi skal prøve at lege med de tre her. Og så sætter vi lige den anden til side her. Den her, det er så den, der hedder Drool Drops. Den er transparent, som I kan se her. Og der har jeg kun en i stor. Resten her, de små her, de er kommet med min pakke. Og de fleste af dem, det er de der crystal drops, dem sætter vi også lige væk her. Sådan der. Og så er der den her drool drops. Dem har jeg også i små her. Men jeg tænker bare, at vi prøver bare den grønne. Der. Og vi skal også lige fjerne dem der. Men det startede med, at de kom med den her crystal drops. De fandt så ud af, at det var et stort hit. Så derfor blev de nødt til at udvide, så de fik den her Jewel Drops. Fordi det var da vildt fedt. De fandt så også ud af, at det var et godt ting, så de lavede en glitter gloss. Eller en glitter drops, undskyld. Og der kan man også få i oceaner af farver. Men jeg har fået den store hvide her. Dernæst så lavede de så en vintage drops. Det tog vi forskellige farver her. Og den er mat på overfladen. Fuldstændig mat.
Og så kører de kun i vintage farver. Så det tager vi også lige med. De to sidste her, de er sådan rimelig henholdsvis nye. Den her kom i sidste måned. Det er Dream Drops. Det er en blanding af Crystal Drops og Jewel Drops. Den er transparent, men alligevel ikke transparent. Og så er den meget, den har en meget skinnende overflade. Den er rigtig, rigtig smuk, når den kommer på noget. Den sidste, de har lavet, det er Stone Drops. Stone Drops er det sidste, de har fået på markedet. Der har de proppet noget, ligesom nogle sandkorn ned i. Så det bliver ligesom, hvad kan man sige, den får en anden tekstur. Man kan jo sagtens lave dråber med dem, og det var jo også det, jeg gjorde med min mixmedia. Jeg skal vise det her. Her, det var min forsede mixmedia. Der har jeg brugt den der Stone Drops. Og der kan man også se, at den er mat, og så er det gnubret. Og så lavede jeg jo selvfølgelig en film med bagsiden her. Men bagsiden, filmen, den er blevet slettet på en eller anden mærkelig måde. Og jeg kan ikke få den op på min computer overhovedet. Så jeg ved ikke lige, hvad der sker. Men det var på Stone Drops. Sådan der. Så hvis vi lige sætter dem her herover til siden her. Og så starter vi ud med selve dem her, der hedder Crystal Drops. Så vil jeg godt vise de forskellige måder, at man kan bruge dem på. Vi tager lige et karton her. Sådan der. Jeg tror, jeg dækker for lyset nu. Jeg skal lige have en tomme kaffe. Ja. Sådan der. Den sorte tager vi lige her på. Tager vi bare en pæn klat. Sådan der. Vi kan lægge den ned her. Vi tager den røde, og så kan vi lægge den ned den anden vej. Sådan der. Ej, det bliver besværligt. Vi sætter den op sådan her, sort. Og rød. Hov. Det er den sprøjter. Det skal man lige passe på med. Her. Og så den hvide. Det er den sprøjter også. Det er fordi, at man trykker for hurtigt. Man skal trykke forsigtigt. Og ellers så kan man lige gøre det ud på sin negl eller et eller andet sted først. Lige at presse ud, så hold den nede. Og så kører den videre. Men som sagt, hvis man nu lige pludselig skal lave et hurtigt kort, og man skal ud af døren. Og man vil gerne have nogle af de her Nuvo Drops på. Nuvo Drops tager over en time og tørrer helt. Derfor kan man så bare lige gøre sådan her. Man trykker lige ned på den. Og så får man simpelthen lavet små dutter. Jo mere du putter på, jo mere, jo større bliver den. Og jo mindre der er på, jo mindre bliver den. Så kan man også lige gøre sådan her, hvis der man lige har noget tilbage på siden. Hvis det er det, man har lyst til. Eller også tager man en vådserviet og tager den af. Sådan der. Man kan så også tage den røde her. Jeg kan vende lige lidt rundt her og lige få den til at arbejde med mig. Jeg kan se, at det bliver mindre og mindre og mindre. Jo mere man putter på. Man skal helst holde den helt lige. Det gør jeg ikke selv. Sådan der. Og så kan man jo også lige lave et eller andet, hvis man har lyst til det. Og den hvide, hvis det er, man så godt vil have noget, der er lidt større igen, så tager man selvfølgelig bare en, der er lidt større. Og så kan man det bare med den hvide. Nu er den hvide ret svær at se. Sådan der. Derudover, når man så har brugt dem her, så kan man også bruge sit stempel. Jeg skal lige have nogle make-up-lampe, to sekunder. Så.
Jeg har dem liggende om bagved. Det er sådan nogle her. Ganske almindelige make-up svampe. Så kan vi tage for eksempel den røde her. Og duppe her. Eller man kan lægge noget på. Bare sådan nogle små klatter her. Sådan der. Og så dupper man. Og så lægger man den ned på. Man skal lige holde den et lille øjeblik. Og vupti, så har man det samme som et stempel. Vi tør den hurtigt af, så det ikke sætter sig fast. Det er ikke så sjovt. Sådan der. Man kan også vælge at tage en stencil, hvor vi lægger den lige hernede. Så her. Så tager vi bare dem alle sammen her. Tag den røde først, fordi det har vi på svampen. Og så kan man tværte, eller man kan dupe. Det bestemmer man helt selv. Det er nemlig sådan, det er nok bare at dupe. Så kan vi tage den videre lidt her. Og til slut, så kan vi tage den sorte. Sådan der. Okay, nu fik jeg tværet for meget der. Men ellers så ser den sådan her. Vi lavede dutter. Stempel. Og stencils. Så alt kan lade sig gøre, som I kan se. Man skal bare lige være ops med at trykke for hårdt ned, som jeg lige gjorde her. Ja. Du kan så også lægge den på igen. Og så tør af. Så skulle vi meget gerne også få det ned på papiret. Sådan der. Så er det bedst at bare bruge noget akvarelpapir. Og bare se, vi har selve motivet her på. Det ser hammer godt ud. Og så et stykke beskidt. En her. Vi lægger det i Danmark. Sådan der. Vi tager et nyt stykke papir. Vi fjerner i den her og tager det her op. Det var Nova Drops. Sådan så de ud. Jo, vi skal også lige selvfølgelig vise, hvordan de ser ud, når det er, man putter dem på som dutter. Der kan du vælge at tage den ned tykt her, og så lave den bare større og større og større. Eller du kan lave små. Du kan også lave den helt stor. Sådan der. Det bestemmer man selv. Man kan også gøre det, at man tager... Nej, den kan vi ikke bruge, den her. Kan vi bruge den? Ja, det er godt nok nogle stempler inde bagved. Men det er lige meget. Men så gør man bare sådan her. Man putter nogen ned på noget plastik her. Så kan man pille dem af, når det er de tørre. Og proppe dem over på sine ting, som man gerne vil have lavet. Så man kan godt lave en masse af dem, proppe dem ned i en lille bøtte, og så har man dem så klar til en anden gang. Og det ser sådan her ud. Man kan se dem her. Ja, sådan der. Og de andre ser sådan her ud. Sådan der. Og det samme kan du gøre med alle de andre, med at putte det over på noget plastik og lade det tørre. Nu prøver jeg lige at lægge det foran her, og så håber på, at det kan nå at tørre. Vi lægger også lige den her væk. Så tager vi dem her væk her. Sådan der. Der er der godt nok kommet nullerduller på mine små make-up svampe her. Og nu skal I huske,
nu har I jo brugt den her. Lad være med at smide den ud. Lad den lige tørre. Og så klip det af, som der er brugt. Så kan du bruge den igen og igen og igen. Så kan du vende den om og bruge den. Og så kan du bruge den nye dut og så videre. Jeg kan godt demonstrere. Jeg klipper bare over. Sådan der. Som sagt, så er jeg god til at klippe lige. Så har vi stadig en anden her, så vi kan bare bruge den her opad. Sådan. Og dutte, eller vi kan bruge den her. Vi tager den næste i rækken, og det er doodle drops. Der kan man også gøre det på mange måder. Her der kan man gøre det, for eksempel, man laver sådan nogle små motiver her. Man kan gøre det over på et stykke plastik som før, så det er lige til at pille af, og så kan du sætte det over på din ting, du er i gang med. Eller du kan også lave det som dråber. Og du kan lave dem små. Den vil ikke rigtig. Hvis den ikke rigtig vil, så tager den lige op, og så drejer rundt sådan her, så giver den slip. Og du kan lave dem helt store. Lige så store, du vil have. Og du kan også bruge dem på den anden måde, ligesom den, jeg viste før. Det vil lige den her lige. Så tager vi den her, og så dupper vi lige her. Nej, vi må prøve dem på med det samme. Bare sådan en lille dut på ad gangen. Og det skal helst gøres hurtigt, fordi det må ikke tørre ind på noget. På nogen måde. Og så kan man også se, hvordan det bliver transparent. Hvis de dupper her. Jeg tror ikke engang, man rigtig kan se det. Det kan man ikke. Man kan ikke rigtig se det. Åh, skal det have nogle hurser lidt her. Nu skal jeg gøre den ren her igen. Jeg har fået noget sort noget indenunder også her. Sådan der. Nu kan jeg prøve at se her. Her der er det der motiv der, hvor det var, vi kørte. Kan vi lige have den herover? Vi kørte zigzag. Og vi har de der små dutter. Og her der er selve stemplet. Det er så ikke så godt, fordi det er transparent. Men så kan vi prøve at tage den her. Og så dutter vi igen på den. Bare stille og roligt. Ikke for meget, ikke for hårdt, som vi gjorde før. Sådan der. Løfter vi op. Og så har vi motivet hernede. Det er svært at se. Fordi det er transparent. Og det er ikke værd at gøre sådan her på. Fordi så er det kun snavs, du får mere af på. Og det er lidt øv. Så den tager vi bare lige af her. Og I også det problem med, at den buer sådan hele tiden. Det er rigtig irriterende, synes jeg. Nå. Jeg har glemt at skifte klud. Sådan er det beskidt. Men skal vi bytte med det? Sådan der. Lægger vi lige over. Det er jo så crystal. Nej, jewel drops. Altså juvel drops. Sådan der. Den næste i rækken, det er så glimmer. Der kan man jo gøre det, at hvis det er, at man skal skrive et eller andet. Nu vender jeg lige om her, sådan her. Nu skriver jeg bare lige mit navn. Og det kan man jo også gøre med alle de andre, men nu synes jeg bare, det er smart med glitter. Sådan der. Og det ser sådan her ud. Så vi kan se det. Det kan jeg godt her. Og man kan selvfølgelig lave dutter på. Man kan lave dem små. Og man kan selvfølgelig også tage
ligesom den her, og det glemte jeg med den grønne. Bare lige ned her, sådan der, og så dutte på. Det er mindre og mindre og mindre, jo mindre der er på dutten her. Og du kan tage den på den her. Og husk, det skal gøres hurtigt. Ikke for meget og ikke for lidt. Så tager vi den, der er klippet af her. Og bare lige dutter. Kan vi lægge ind under her. Og tage af. Lige tør den ren. Sådan der. Og som det sidste, en stencils. Og vælter lige det hele over. Og vi dutter bare. Det kan også gøres oven på farvede ting, der er. Altså hvis det er, man bare godt lige vil have et eller andet smart på. Man kan også prøve det på blomster. Og bare se her. Nu skal jeg lige op og stå, så vi kan få det hele med her. Det er dem, som vi duttede på. Eller tog fra flasken. Og det der er fra dutterne af. Og her, der har jeg så skrevet det. Prøv at se, hvordan det er shimmer, når man gør det på den her måde. Og her, der er ligesom, om den pakker glimmeren inden. Der ligner det bare sådan nogle mere vanddråber. Og det var stemt den af. Og her, det var stencil. Det er svært at se, men man kan godt lide at ane det. Super. Så tager vi et nyt stykke papir. Og her, der kan det heller ikke betale sig rigtigt at gøre sådan her på papiret. Sådan der. Det var den. Den næste i rækken, det var så Vintage Drop. Og det der, jeg synes, det går ind og bliver rigtig fedt, når det er, man laver for eksempel Vintage Album og altså noget der. Jeg kan se, om jeg kan få taget det her af her. Sådan der. Jeg bruger ikke helt rent endnu. Men det tager vi undervejs. Nå, som sagt, Vintage Drop, den er, den er mat i det. Den har ingen glimmer overhovedet på sig, eller i sig, eller noget som helst. Lige når der man tager den ud, så er den lidt shiny, men lige så snart er den tørre, så bliver den helt mat. Og der kan man også lave store og små, og hvis man får lavet de her små dutter her op, så gør man bare lige sådan her på papiret her. Jeg har også vist det i nogle af mine film før. Eller man kan lige slå ned under. Måske, måske ikke. Måske ovenpå. Det er jo indsat ikke. Den har bare lyst til at lave sådan nogle dutter her. Kan vi se, om I kan se dem her. Men det gør ikke noget. Skal I pytte med det. Og som I kan se, så kan I også lave store, og I kan også putte det på plastik og pille det af til sidst. Nu har jeg godt nok ikke vist dem nogle af de andre, men princippet er fuldstændig det samme, som jeg gjorde med den sorte. I kan også skrive med den. Og som I kan se, så er der sådan en god forhøjning på. Vi kan lave, nu tager vi lige den her med det samme. På stemplet her. Sådan der. Vi tager lige, ikke den der glimmer på, men vi klipper det lige hurtigt af. Sådan der. Så bare se, man kan jo genbruge dem mange gange. Så dutter vi lige her. Så vi får over det hele.
Sådan der. Vi tør det lige af. Man kan også gøre det, når nu man har brugt alt det her, man kan bruge sin stempel cleaner. Der propper man noget af det der på. Og så kører man den bare ned på her. Og så kan man den over på at tørre. Og vupti, så er den ren. Og det smarte hele, det er, at man sprøjter på den ene, den skal stå op, og så sprøjter man. Ikke særlig meget, ganske lidt. Og den anden tørrer man med. Og så lukker man dem sammen, og så sørger jeg altså for, at den blå her, det er det, der vender opad, det er det, der kan tørre på. Og så stiller den bare op. Den skal helst ikke ligge ned, fordi så begynder det at tørre sammen. Fik jeg også lige lært mig om det. Og igen, vi tager en af de her små sicileringssaløjer her. Tager lige ned på sådan her. Jeg går mit hår i. Sådan her. Man kan også bare proppe vand i, hvis man vil det. Den vil ikke rigtigt. Den driller lige nu. Og det gør ikke noget. Skal pyt. I har jo set, hvordan man gør det med alle de andre. Jo. Det er fuldstændig samme princip. Og man kan også gøre det med stencil her. Fuldstændig samme princip. Bare at duppe på. Og nu er den her måske ikke den bedste farve, så man kan se det. Men princippet er fuldstændig det samme. Så vi har de der bobler der. Vi kan tegne, vi kan lave dutter på, vi kan bruge stempel, og vi kan bruge stencils. Sådan er. Skal vi have tøjet ordentligt af her. Sådan er. Og det var den, der hed Vintage Drop. Den bliver mat på overfladen, når den tørrer. Hvor de andre, de bliver ved med at have den her glas. Man kan allerede se det nu, faktisk. Lad os prøve lige at sætte den op imod den sorte her. Prøv at se her. Jeg vil have den over den anden side. Jeg ser den sorte. Den er meget skinnende. Og det er den her bestemt ikke. Den er helt mat. Jo, fik jeg lige lagt op i det andet. Det var ikke så godt. Det var jo ikke godt. Nu skulle jeg vise det, når det var tørt, jo. Det er bare typisk mig sådan noget. Det gør dem lige rigtigt. Vi har også taget dem op i det andet her. Nå, skidt pyt. Det er typisk mig. Vi tager den næste i rækken. Og det er den, der hedder Dream Drops. Dream Drops, det er en blanding af det hele, faktisk. Den er skinnende, og der er shimmer, og næsten transparent, og det prøver det hele i her. Den er virkelig smuk. Jeg kan rigtig godt lide den her. Nogle siger, at man skal tage den lige op, hvor mange af de der amerikanere, der har set, at de gør det næsten helt ned fra siden af. Og laver dutterne. Sådan der. Så er de, hvor flotte de er her. Det er sådan, så de næsten skifter farve. Virkelig smukke. Så skal vi også lige stemple med den. Bare lige, når nu vi er de vel i gang. Sådan der. Og vi dutter lige. Kan vi lige se, om vi har noget her, der ikke er noget på. Det kan være her. Bare lige duppe forsigtigt.
Sådan der. Nu kan man se, at den ligesom det spreder det ud. Men jeg trykkede også meget hårdt. Sådan der, vi tager det i en vådserviet. Og lige tør den af med det samme. Det er nu den rigtig nem at tørre af, fordi jeg lige har taget den der renseren. Så prøver vi den her. Så bare her. Nu har vi allerede noget her, så det er godt nok. Man kan også vælge at putte noget vand på, og så farvelægge. For eksempel blomster, eller hvad man nu har lyst til. Det er op til en selv. Sådan der. Og så se, hvor fint det er her. Det kan jeg ikke engang selv se. Jeg skal lige op og stå her. Sådan der. Så det shimmer og det hele. Og der kan man se forskel allerede her, fordi den her, den er bare mat. Fuldstændig. Det er den fra før. Det er vintage. Prøv at se, hvor smukke de er. Virkelig, virkelig flotte. Og man kan altså også skrive med dem, ligesom jeg har gjort med den der også. Jeg tager lige den her af. Sådan der. Den næste, den glæder mig til at vise, fordi der er strukturer i med det samme. Sådan der. Vi tager den lige af. Prøver vi igen. Lægger vi dem der op. De er godt brugt der. Den der er blevet brugt. Klipper vi lige af også. Jeg vil bare, vi vender den bare om og bruger den på den anden. Men det var Dream Drops. Og så over til den sidste her. Det er Stone Drop. Vi starter lige med at proppe på her. Og det så sjovt ud. Tryk ud så. Tryk stille og roligt ind, så bliver de mindre. Ej, hvor sjovt. Og man kan altså også godt lade dem små, hvis man vil det. Vi klapper ned her. Eller indenunder kan man også. Der er lige den dyt. Eller ovenpå. Og prøv at se her. Det er ikke smukke. Man kan også lige lave sådan noget zigzag her med dem. Og der kan man rigtig se strukturen i den. Og man kan selvfølgelig... vi skal også lige se, om den kan tage det her. Lad os prøve det. Det har jeg faktisk aldrig prøvet med den her. Det er godt nok meget, man får ud her i gangen. Det skal man lige passe på med. Vi lægger også lige en klat her. Sådan der. Vi tager lige dutteren her. Sådan der. Vi lægger den på her. Kan man rigtig høre, hvordan det knaser. På grund af de der sten der. Man kan faktisk godt gøre det igen. Og igen. Men husk endelig at tørre det af. Fordi de der små sten der, de er ikke så gode at have inde i stemplet her. Sådan der. Nu har jeg små sten over det hele her. Skidt pyt med det.
jeg renser den rigtig lige om lidt. Så kan man jo tage sin stencil her. Ja, det er nogenlunde tørt herover. Lægger vi den bare op sådan her. Holder den anden oppe. Og trykker ned her. Og her kan man også rigtig se alle stenene her. Det er meget vigtigt, at man dupper det på. Og man ikke tværer det ud. Fordi tværer du det ud, så har du det over det hele. Kan vi se. Se hvor flot det blev her. Og her. Den blev ikke så god. Og man kan selvfølgelig tage sin tool her. Jeg kan rigtig høre det, hvordan det knaser. Kan I høre det? Det er ikke så godt. Men ellers så tager den op med jeres svamp her. Og så duppe, hvor man gerne vil have det duppet. Så nu fik jeg den sat lige ned på her. Så laver den den ordentlig plat. Men ellers gør sådan her. Man kan putte vand på og bruge en pensel. Det er op til en selv. Og smider de alle de her små ud her. Så er nyt. Så det var dem. Jeg tørrer lige hurtigt det her af her. Så vi ikke har det liggende. Eller siddende på her. Den er så svær at få af den her stencil. Man kan også sagtens putte sin stencils over på den der til at rense stempler med. Eller man kan gøre noget helt andet. Man kan tage den her Acryl Ink Cleaner. Den er altså også rigtig, rigtig god. Og lige trykke ned på her. Jeg kan ikke engang få den op. Og på den anden side, sådan der. Så tager vi det lige efter. Og se, så er den ren. Et andet lille fif. Smart. Samme også her. Og sine stempler. Så de er også lige til at tørre af. Så det var det på stempler og på stencils og på dutter her. Jeg har taget lidt mange. Og med de her værktøjer her, vi bør ind og bruge den her også. Jeg sætter dem bare der. Og dem her. Vi var ind over dem alle sammen her. Sådan der. Og som I kan se her, så er det hernede allerede tørt. Men det er dutteren ikke her. Den vi lavede selv med selve flasken. Det er også tørt. Og det er også tørt. Det er ikke tørt, fordi det ikke er akvarelpapir. Og dem her fik en sjov facon. Fordi jeg lige fik lagt papiret ovenpå. Men det er tørt her, og her, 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 og dutterne. Og de her er absolut ikke tørre. Men det man gør, det er, at man bare lige skubber dem sådan her. Og så skulle man gerne kunne få dem op, men det kan man ikke, fordi jeg fik lagt papiret ned over på dem. Så de blev rigtig, de blev grimme, dem her. Men ellers så prop det ned på jeres service, altså jeres plade her, hvis det er. Hvis det er glasplader, så kan I proppe dem ned der, lad dem hvile til de er helt tørre en times tid, og så kan I så lige nuppe dem af. Man kan også gøre det på en plastiklomme, sådan en A4 plastiklomme. Så der er mange muligheder at gøre tingene på her. Og så var der alle de her også.
det frem her, sådan her. Så man kan se, hvad det er, vi har været inde over her. Men det har været super sjovt i hvert fald. Og da jeg selv sad og legede med det her for nogle dage siden, der tænkte jeg også bare, åh ja, hvor fedt. Man bliver jo nødt til at eksperimentere med de ting, man har. Og som sagt, I kan også sagtens proppe noget vand ned på, tandpensel, og lige male. Ved du hvad? Lad os lige gøre det med det samme her. Jeg tager lige herude i siden. Jeg finder lige en pensel her. Der. Og en af mine gamle pensler. Så tager vi bare den sorte her. Bare for lige at tage noget. Tag den lige en lille klat ud her. Vi tager noget vand. Sprøjter ned på. Tag aspensel. Bland rundt. Okay, det blev godt nok meget vand. Pyt med det. Princippet i det. I kan se det, at det forandrer sig til, til en god farve. Hvis man så tager lige herned. Se der. Er det ikke smukt? Hvad? Det ser rigtig, rigtig godt ud. Så ved I, I kan også sagtens bruge det. Og bare se, hvor meget pigment der stadig er i. Så prøv jer frem med de ting, I ellers har. Og ja, hvad der ellers lige falder jer ind. Så der vil jeg også lige være op her, så man kan se, at jeg også lige har været med ind over. Men hvis I hopper ud i det, så tag endelig gerne billeder af det, og så sæt det ind på vores Facebook-gruppe. Det er jo fedt, når det er, I gider at dele. Og jeg har det sådan, at Facebook-gruppen, den er for os alle. Alle sammen. Jeg begynder at bruge siden igen. For at reklamere med mine film. Så de ikke ligesom går tabt, eller går bort, eller forsvinder i mængden. Så jeg synes helt klart, at I skal begynde at bruge siden, eller hvad hedder det, gruppen, til at bare proppe op. Det er helt okay. Men rigtig god fornøjelse med det hele. Og så ses vi bare. Og pas på jer selv. Hej hej!